Jeg tror ikke kun det er mig, der godt kunne tænke mig at vide en hel masse mere omkring Audi A6 e-tron. Altså den helt nye bil, der kommer som både stationcar og i fastback udgave eller sportsback udgave. Den kommer til at skal konkurrere med BMW i5 og så med Mercedes EQE. Det bliver vildt spændende at se, hvordan at den bliver prissat her på det danske marked. Og allerede i morgen, der kommer Audi med en lancering af bilen, hvor vi helt sikkert, eller jeg tror i hvert fald at vi får priserne at vide, og så kommer der mange flere oplysninger omkring bilen. Det er her, at vi for første gang kommer til at se, hvordan den endelige bil kommer til at se ud, det vi har set indtil nu har altså kun været konceptbilen. Og når man kigger på billederne af konceptbilen, så vil jeg bare sige, hold nu fast, mand. Det ser ud til virkelig at blive en smuk bil. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at se, hvordan den endelig kommer til at se ud. Men jeg har været inde på nettet og så finde en hel masse forskellige videomateriale og forskellige specifikationer i forhold til bilen. Og dem kommer jeg til at liste op nu her, så jeg kommer med 10 hurtige punkter omkring Audi A6 e-tron, baseret ud på det, jeg har fået at vide, eller det, jeg har fundet frem til på nettet. Men gå ind på Audis hjemmeside i morgen, fordi der, der kan du se, hvordan den endelige bil kommer til at se ud. Det skal siges, at konceptbilen den skulle ligne med ca. 90% i forhold til, hvad der endelig kommer til at ske. Der er også et eller andet omkring en helt ny lygte-teknologi, at Audi de bringer på banen. Og jeg er utrolig spændt på, om de overhovedet får lov til at gøre det, altså om det bliver teknisk lovligt i forhold til de forskellige sikkerhedsregler, der er i de forskellige lande. Men det kommer jeg ind på til sidste video, hvor jeg demonstrerer eller viser, hvad det er, at Audi de har planer om at gøre i forbindelse med for eksempel når bilen den drejer, eller alt muligt andet spændende nyt, der er i forbindelse med lige netop lygterne på bilen. Husk nu, når I ser den her video, at jeg har taget udgangspunkt i A6 e-tron konceptbilen. Det er altså ikke de rigtige biler eller de rigtige billeder, at jeg har taget udgangspunkt i, fordi vi får ikke noget som helst at vide før onsdag, altså i morgen onsdag den 31. juli. Desværre så er min arbejdsuge så travl, så jeg kan ikke nå at få information ud omkring bilen onsdag, så I bliver nødt til at gå ind på Audis hjemmeside, men det håber jeg også er godt nok. Ellers så håber jeg, at I kan lide alle de her punkter og oplysninger, som jeg har fundet frem til bilen, og så især noget af det videomateriale, som kommer til at vise sig nu her. Men jeg glæder mig utrolig meget til at lave den her video og vise jer, hvad det er, at I kan forvente af Audi A6 e-tron. De specifikationer, at jeg har på bilen, de stammer fra forskellige pressemøder og artikler, som jeg har fundet omkring på nettet. Og videomaterialet er blandt andet fra Audis egen hjemmeside, men det er også fra en anden kanal her på YouTube, som hedder Supercar Blondie. Hvis I ikke kender den, så kunne I eventuelt gå ind og følge dem. Der kommer rigtig mange nye informationer omkring forskellige biler. Og de er så store, de her YouTuber, eller den YouTube-kanal, så de bliver ofte inviteret til arrangementer rundt omkring i verden, allerede inden bilen den kommer på markedet. Og her der har de altså fået lov til at prøve at køre den her konceptbil. Men nu til de 10 hurtige facts, og så kigger vi lidt på den her spændende nye lysteknologi fra Audi sidst i videoen. Og jeg er spændt på, om den bliver lovlig at bruge. Facts nummer 1. Batterikapaciteten den bliver op imod 100 kWh, det vil sige, at det største batteri bliver 100 kWh, men det er skalerbart, så vi kan forvente, at der kommer nogle billigere modeller med mindre batterier. Om de kommer fra start af, det ved jeg ikke, men det bliver jo så spændende om Audi kan oplyse noget om det allerede i morgen. Men selve platformen er en PPE-platform, og i den platform, det er en decideret elbilsplatform, der har man altså mulighed for at skalere batteriernes størrelse, alt efter hvor stor en motor der er i bilen. Fakt nummer to. Rækkevidden den bliver op til 750 km på en opladning. Det synes jeg er rigtig godt. Og det tyder jo på, at her der er vi inde og snakke det helt store batteri, fordi at Audi er altså ikke kendt for at lave energieffektive elbiler. Fakt nummer tre. Ydeevnen. Bilen den yder op mod 476 hestekræfter og har et drejningsmoment på 800 Nm. Så der er altså rig mulighed for, at du kan komme afsted med den bil her accelerationen. Ved den bil med dual motor med allerflest hestekræfter, der kan du accelerere fra 0 til 100 km i timen på under 4 sekunder. Det er ikke sikkert, du har behov for det, men det er jo fedt, når man kan gøre det. På lovlig vis, vel at Fakt nummer 5. Opladning. Bilen den bliver udstyret med 800 volts teknologi og kan oplade med op til 270 kW på en opladning. Det er dejligt at se, at vi endelig får den her hurtige 800 volts teknologi fra nogle af de tyske bilproducenter. Vi har set det fra Porsche tidligere, men nu kommer Audi altså også med på bølgen. Det betyder, at fakt nummer 6, det er opladningstid, at vi har en opladningstid fra 5 til 80 procent på ca. 25 minutter. De siger, at man kan oplade omkring 300 km på 10 minutter, der hvor at ladekurven er optimal. Fakt nummer 7, design, Bilen den er aerodynamisk og har et sportigt udseende. Audi A6 Advanced e-tron konceptbilen har en CV-værdi på kun 0,24. Det er kun 200 en del højere end den sportige sportsværksplation af Audi A6. A6 Advanced e-tron konceptbilen har en længde på 4 meter og 96. Den har en bredde på 1 meter og 96, og så har den en højde på 1 meter og 44. Det placerer bilen i C-segmentet, og konceptbilen den er på 22 tommer alufælge, og det tror jeg måske ikke, de vælger at give bilen, når den kommer på markedet, af hensyn til både komforten, men også til rækkevidden. Fakt nummer 8. Bilen den bliver rummelig og med et moderne infotainmentsystem, og jeg regner helt sikker med, at tyskerne de den her gang har fået styr på infotainmentsystemet, inden det bliver sendt på markedet, så der ikke sker det samme, som der skete med Volkswagen id 3, dengang den kom på markedet, hvor tingene de bare overhovedet ikke spillede. Fakt nummer 9. Bilen den bygger på pv platformen som er en luxury eller en premium platform til elbiler fra den tyske koncern. Og det er altså både Porsche og Audi, som nu deler den her platform. Det betyder også, at selve platformen er udviklet helt specielt til elbiler, så vi kan forvente, at der kommer mere plads i kabinen, end der for eksempel er i BMW i5, der jo også deler platformen med fossilbilerne. Jeg regner også med at bilen kommer til at køre helt fantastisk fordi at den lige netop er bygget på den her platform og der har vi i hvert fald fået nogle meldinger omkring de nye Porsche modeller der har platformen som kører vanvittigt godt. Fakt nummer 10, det er prisforventninger til bilen. Vores gæt ud for oplyste engelske priser, det er at den nok får en startpris på omkring 520.000 danske kroner for basisversionen. Og så bliver det så spændende at se hvor tæt vi kommer på det rigtige beløb nu her, hvor de forhåbentlig oplyser det fra Audi i morgen. Men jeg er helt sikker på, at det her det er en bil, som kommer til at være skarp konkurrent til for eksempel BMW i5 eller Mercedes EQE. Det var 10 hurtige punkter omkring den her Audi A6 e-tron. Hvis du også synes, det lyder spændende, og måske har hørt flere rygter, som vi ikke kom ind på her i videoen, så kommenter endelig i kommentarsporet, så vi kan blive klogere sammen. Det er altid godt for os at få jeres viden med ind i kommentarsbordet, da vi jo har nogle af Danmarks klogeste seere. Men som nævnt tidligere, så skal vi også lige se nærmere på Audis nye lygteteknologi. Digital Matrix LED og OLED-teknologien bruges både ved forlygterne og ved baglygterne, og de giver et klart lys og flere unikke funktioner. Blandt andet så kan man vælge imellem en forskellig række LED-lyssignaturer, Takket være de her tre LED-projektorer i høj opløsning på, på karosseriet, der kan projektere animationer ned på vejen. Det kan de gøre enten som en hilsen til personerne i bilen, når man kommer og skal låse bilen op. Så kan der for eksempel stå velkommen Jakob eller velkommen til bilpodcasten, hvis man godt kunne tænke sig at reklamere lidt, når man kører rundt i bilen. Men de kan også bruges til at advare andre trafikanter om en for eksempel farlig situation. Yderligere så har bilen fire LED-projektorer, der fungerer som bilens blinklys, og de laver pile på vejen, når den blinker. Det har jeg lige lidt svært ved at se, hvordan det kan blive lovligt. I hvert fald, hvis den ikke også får blinklys på selve kofferiet. Men uanset hvad, så tænker jeg, at det måske det bliver lidt svært, når man, når man, har de her ting, der bliver projekteret ned på vejen. Fordi nu har Audi valgt at gøre det som en pil, i hvert fald i den video, som jeg har set. Hvis der så er andre trafikanter, som laver det som en firkant, eller som alle mulige andre forskellige tegn, så når bilerne de ligger og kører rundt på vejene, og man blinker i kryds, så bliver det jo et stort virvar af forskellige lys, og det, og det, tror jeg måske, det forvirrer mere, end det gavner. Så derfor så er jeg altså meget, meget spændt på, om man får lov til at bruge den her teknologi i fremtiden. Forlygterne i den her konceptbil, de har altså også en meget speciel funktion. Fordi hvis man for eksempel parkerer bilen op ad en mur, jamen så, kan man, så kan man spille et spil, og så bliver spillet projekteret op på væggen foran der, hvor du for eksempel holder og lader, og så kan du sidde og spille samtidig med, at du lader på en storskærm. Og det er nok ikke ret mange steder i Danmark på Lilland-stationer, at du lige holder op af en væg. Og hvis du holder op af en væg, hvor der også er vinduer i osv., så, så tror jeg, at folk de bliver vanvittigt trætte af, at du sådan sidder der og projicerer et eller andet op, som lyser ind igennem ruden. Jeg tror, det er mere en gimmick, end det er en funktion, og jeg er lidt i tvivl om, om vi kommer til at se det. Uanset hvad, så kunne det være ret fedt, hvis det var sådan, at man kom ud og så lod bilen projicere. Et, en film op, hvis den kan det, en film op på øh, et lærred, som man har taget med ud til en strand eller en parkeringsplads et eller andet sted, sammen med vennerne, og så at bilen der måske også har sådan en, boom boom en boombox-funktion, som vi kender fra Tesla Model Y, så du kan spille lyden uden for bilen. Det kunne jo være en øh, ret sjov gimmick og en sjov funktion, at de måske tager i brug der. Men det er altså mit eget gæt på, hvad man kommer til at kan bruge det her til. Uanset hvad, så er det i hvert fald lavet sådan, at den har de her projektorer foran, så du kan projektere noget op på en væg. På, bilens, eller på konceptbilens bagende, der ser man også sådan et nyt digitalt OLED-lys, som er integreret i en lysstribe, der løber hele vejen på tværs af bilens bagende. Og det betyder også, at selve bagenden af bilen, eller der hvor du har det der bremselys, det giver en eller anden ny form for dybde. Og når jeg kigger på de her signaturer, eller de her lys, som Audi er begyndt at bruge, så også både forenden og bagenden, der kører de meget med nogle trekantede symboler, hvor Hyundai, altså som vi kender det, kører med firkantede Matrix-belysning eller matrix-symboler. Og det ser altså meget markant ud, både på Hyundai, men også nu her på den kommende Audi. Jeg er spændt på at se, hvor meget de beholder det. Så jeg kan næsten ikke vente til i morgen, men lad os nu se. Det var alle de informationer, jeg havde fundet frem til jer for den her gang omkring den nye Audi A6 e-tron, der både kommer som sportsback og som advanced version, altså stationcar. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og kunne I det, så giv den endelig et like, og så husk at dele den gerne, så bliver vi så glade. Vi ses på søndag.